det er... Min kone vil skilles. Og jeg begriber det ikke. Jeg mener selv, jeg har været alt, hvad en mand kan være for en kone. Men hun vil altså skilles. Og det er der jo ikke noget at gøre ved. Det begyndte her for nogle tid siden. Der vækkede hun mig. Om morgenen. Og så sagde hun, du er Hugo Børge. Vejerne er begyndt. Og hvad fanden rager det mig? Så, ja, jeg mener, jeg havde jo gjort, hvad jeg skulle. Så sagde jeg til hende, det er sgu da glimrende, min pige. Så smut du bare ud på klinikken. Og jeg havde pumpet cyklen. Nå ja, jeg var selvfølgelig til at sove videre. Og da jeg så vågnede, så var hun væk. Men cyklen stod der sgu stadig. Så tænkte jeg, nå, ja, hun har nok spaceret derude. Det var dejligt vejr. Da der så var gået en uge, uden hun havde givet drenge, for at fortælle, om det var blevet et barn. Så tænkte jeg, nå ja, hun ligger jo derude. Det gør de jo sådan noget. Det gør de jo. Så tænkte jeg, jeg må hellere lige kigge derude. Og jeg havde købt nogle kokosmakroner. Og nogle håndbejer. Men hun ville sgu kun have makronerne. Så drak jeg bajerne. For selskabs skyld. Så sagde jeg til hende, hvad blev det så? Så sagde hun, det blev en lille pige. Der blev jeg sgu sur. Så sagde jeg, vil det sige, at de penge, jeg har givet ud til fodboldstøvler og boksehandsker, det er penge, der er smidt lige ud i luften. Ja, du har fandme mig altid vidst, hvad der selv ville. Så skrev jeg. Ellers var man vel bare blevet grov. Da der så var gået en uge igen, stadig uden hun havde givet drenge, så tænkte jeg, nå ja, hun ligger jo derude. Det gør de jo sådan noget. Det gør de jo. Så tænkte jeg må hellere lige kigge derude igen. Så havde jeg taget nogle af gutterne fra vinstuen med. Og vi var i mægtig humør. Så blev hun sgu sur. Så sagde jeg til hende, det er fint. Det er fint. Når jeg er i dårlig humør, så er det galt, og når jeg er i godt humør, så er det fandme mig også galt. Du er Gud døder mig ikke nemt at stille dig tilpas. Så kommer årssygeplejersken ind ad døren, og da hun så vores røde balloner, og de her serpentiner, vi havde med os og noget, ikke? Så sagde hun, besøgstiden var forbi. Det kunne jeg ikke forstå. Vi var lige kommet. Og jeg vil gerne tilføje i den forbindelse, at det er ikke fordi jeg er på grisebassen.
0 grisebasser. Ikke efter jeg er blevet gift. Det var noget andet, før jeg blev gift. Der kunne jeg få fat i alle de larver, jeg ville. Men efter jeg er blevet gift, 0 grisebasser. Ja. Jo. Ja, der har lige været en gang. Men det er også den eneste. Det var på firmaskovturen. Jeg havde drukket en flaske brændevin. Og jeg ved sgu ikke. Jeg var blevet svimmel. Så drak jeg nogle guldbajer og noget cognac og noget whisky. Jeg blev ved at være svimmel. Og så var det hende, den lille dule op fra kantinen. Hun sagde til mig, at jeg trængte nok til noget frisk luft. Og så gik jeg med hende udenfor i skoven. Og der blev jeg forført. Og hun gjorde næsten ingen modstand. Men det er den eneste gang. Ja. Jeg vil sige det på den måde, så vidt jeg husker. Man holder jo ikke rede på sådan noget. Og nu vil hun altså skæles. Det er der jo ikke noget at gøre ved. Jeg mener stadigvæk, at jeg har været alt, hvad en mand kan være for en kone. Hun siger, at jeg er en rod. Jeg er brovdende, egoistisk, selvhævdende, taler kun til og om mig selv. Selv synes jeg er romantiker. Men hun vil altså skæles, det er der jo ikke noget at gøre ved. Jeg har ellers gjort alt, hvad jeg kunne, for at hun kunne more sig. Jeg har taget med til de her stripper-tissesjavs. Det interesserer jo ikke damen. Man må sgu da udvide sin horisont. Så har jeg haft en med her på Dragør Strandhotel til stor middag. Og hvem var det, der betalte? Så skældte hun mig ud, fordi jeg klagede til tjeneren over, suppen var for tynd. Det er sgu da meget almindeligt. Her. Da vi kom ud på gaden, skældte hun mig ud, fordi jeg havde sagt, suppen var for tynd. Og nu vil hun skældes. Jeg kunne da ikke vide, de brugte skylleskåle.